Og der er kommet en hilsen. Tillykke til jer. Jeg har også hørt, I spillede en ny sang på Skive sidste år. Scare Yourself hed den. Er det rigtigt? Og kan vi snart vente os en ny plade for jer? For det vil da være The Invention of the Year. Nå. Jo, vi har i gang med noget nyt der, og vi har regnet ud, at den kommer et sted mellem 1. august og juleaften. Okay. Jamen det er jo meget præcist svaret, kan man sige. Det er lige der omkring. Og lad os lige starte med noget, fordi jeg ved, I har noget med. Og vi skal lige have en konkurrence i gang med det samme. Hvad er det, I har med? Vi har taget nogle trøjer med. Vi elsker at designe trøjer, og det her det er de senest designede trøjer. Meget pæne trøjer, der går til det meste i benklæder. Så det er simpelthen trøjer, man kan vinde. Yeah. Og hvordan kan man vinde dem? Hvilke spørgsmål skal man svare på? Det er sgu et godt spørgsmål. Ja, der må vi lige spørge dig. Hvad var det, vi aftalte? Ja, vi har ikke aftalt noget som helst. Vi har simpelthen ikke noget spørgsmål på ret. Vi kan da godt lige finde på et spørgsmål. Ryk et hurtigt spørgsmål. Kom. Hvad er klokken? Okay. Der er nogen, der brækker sig igennem her. Vi skal have en spanden ind, tror jeg. Okay, hvad er klokken? Det er spørgsmålet i dagens konkurrence. Ved ikke, hvad klokken er, så er man den heldige ejer af et stykke t-shirts. Der er faktisk 4 t-shirts i det hele, som bliver sendt afsted. Til den person, som mailer ind på rock@dr.dk og svarer på spørgsmålet, hvad er klokken? til at lave lyd på trummerne, og sat 7.000 mikrofoner op, så det bliver spændende at høre. Okay, kør. Vi er nu i år 2003, og det er den 10. december, og det er det første af det nye, vi har rørt med som et studie. Der bliver en lille års tid med at øve og prøve og så gøre det godt. Gør den, ikke? Dayglow, den lyser i mørket. Og så er den lyser i mørket? Ja, den har fået sådan pulver, sådan fluorescerende pulver i, og så lyser den også her. Det er sådan en oplagt lyser også. Og så, når man spiller live i sådan en koncertsal i hallen, så ser man bare sådan en bass, der ligesom bevæger sig i mørket. Alle numrene er født ud af hele det Vigvam-lort, og det der med at lige pludselig røg tæppet væk på hele organisationen og alle dem, vi arbejder sammen med, og hele den der totale, det hele væltet. Den frustration, eller den overraskelse, og den hey for helvede ting er slet ikke, som vi troede, vi var. Hele den ting ligger i alle de sange, der er her nu. Är det okej level? Nej, den är lite låg. Men Okay. jag kan höja den här. Okay, så bare kom ihåg, hvor den stod. Den næste hedder Tis Tis. Det er faktisk ikke rigtigt, den hedder Tis Tis Tis. Tis Tis Tis, ja. Den er god. Den er rigtig farlig. Jeg bliver lidt bange, tror jeg. Det er et titelløst nummer. Tis Tis Tis. Det er det er nu. Då rullar vi. Det er bare bra.
and strip all the armor from my heart, and I must stop all this from going wrong. And now it won't show on my side. It's really dynamic, this piece of music. Är det något som är galet? Det er okay. And you are ready? Ja. Då kör ni. A broken brain with a shrimp to be as bad as it takes, to be a true saint. I give him no rest. It's a serious business. We all stand the ground, hands in pockets, going round and round. Abusing me is hurting me, the blisters on my tongue. And the same face shovel, a tiny smell, a taste of medicine. And I know who I am, so do you. It just goes round and round and round. And on my mind is like a hurricane, and I will blow you all away. Lyssna! Det bliver ikke bedre. From leaving the toilet seat up, and many crimes in between. It's a matter of how fast you may close the door to the past. Close the toilet door to the past. To be buried without your underwear. Er den ikke god? Det er jo alle skræk. To be buried without your underwear. Jeg venter på, at der kommer et hul igennem, så man kan høre, om det lyder ordentligt. Så jeg vil på min egen helt stille måde med diplomatiets svære kunst prøve at få det til at lyde så godt som muligt. Uden at sove nogen følelser. Used to be made for the challenge. From a hero and monster to a great piece of shit. Ooh, if it's a good day to give it up. Prøv her. Den sidste linje, fantastisk, ikke? Og så er der det her med News and Notice, Alaska og alle de der ting. Altså, det er jo sådan nogle ting, som... Det lyder godt. Og alt muligt. Men det der med Great Ways to Lift, det ved jeg da godt, men det er fordi, jeg skal finde noget til det der. det ved jeg godt, men hvis du ser bort fra det, og kun tænker på, altså ikke tænker på mening, men mere tænker på, at det lyder fedt og ligger godt i munden. Jamen, det skal det og det vil jeg godt sige i starten af hele den her omgang, at det der med meningen og sådan noget, det synes jeg, vi skal skide lidt på. Og du vil take showers and clothes her. Hallå. Hej, ho. Ni ska ju spela snabbt, men kanske inte så snabbt. Okej? Ja. Okay. Ready? Yep. Go. Somebody mentioned the new stuff to keep me off your track. Now, Just to see how fast I close the door to the past. I used to be looking for a reason. I used to be trying to explain. And now I'm going too fast for conditions. Out of my lane, I lost the last chance to change. it's a good day to give it up, surrender. Jeg drikker den her hele alene i dag. Man bliver aggressiv af cola. Men hvad her det nu? Og sindssyge næstkar.
Det Bliver man sindssygt meget næste gang? nej, det gør man ikke. Piece of shit. If it's a good day to give it up, then I surrender. Call it a day and call a cop, repeat offender. If it's a good day to give it up, if there was I lost the last chance to change. Så et eller andet en linje før, der rimer på. 2 linjer. Prøv lige at agere, du er der nu. Det er jo bare at tage noget. Ja, ja. Ikke noget, jeg skal sidde og stresse over. Nej, det har jeg heller aldrig sagt. If it's a good day to give it up, then I surrender. Call it a day and call a cop, repeat offender. If it's a good day to give it up, if there was someone to make me stop, if there's a good way to call it off, then I surrender. Den här är lite, alltså trummorna är lite tyngre, lite stadigare va? På den här. Ska vi ta den? Hvad siger du, Lars? Jeg tror bedst, jeg kan lide den her. Fordi den starter simpelthen så flot, i hvert fald. Det vil sige, at man har tvivlere med fra starten. Den er sexy. Den er her. Ja. Der er med håb på. Den är, alltså den är inte, den är farlig tycker jag. Ligesom det pisse tavle, det er besluttet, det er taget. Nej, det er fint. Jeg kunne bare bedre lide det. Der er dårlig feeling. Det starter virkelig, virkelig tungkugleagtigt ud. Hvad så? Vad är texten? Hvad teksten handler om? Det er It's a good day to give it up. Det er et B-stykke, der siger, I lost the last chance to change. Så, der er noget helvede. Jeg måste dra til Finland! Det er blevet lidt en anden sang. Jeg synes bare, den hang sammen fra start til slut. Kom godt fra start. Kom godt ind i første omkvæd. Jeg tror ikke, det er trommerne, der kommer dårligt ind i første omkvæd. Jeg tror, det er noget guitar bassvejs. Hey, er det ikke Lausanne? Det er Lausanne! Keep up the good work. Keep up the good work. Jeg er vild med din musik. Du styrer. Hej, hej. Man skal være i det. Man skal være helt adrenalinagtig. Så vi skal stå og spille det, og så skal jeg løbe ind og skrive noget. Det er sådan, det skal laves. Det kan ikke bare laves på skrivebordet. Det bliver lidt koldt. Kold dag. Sidste plade var en meget kold plade. Jeg vil ikke have det. Den bliver lavet på skrivebordet. Ja, nemlig. Ligesom min søn. Eller? Ja. Oh. Okay, är ni redo? You. Go! Emotional morons and know from instinct what to do. And the winds are northern, here it's the sound that we pursue. You'll never know it, how what we carry around inside. See, we never show it, but we carry it for life. Down on the square, all my friends are there. And if you're coming in Scandinavia, we don't mind. You're coming in Scandinavia, 3 steps behind. På sin inspirerende pakning. Det gamle øst. Det er for det gamle øst, jo. Scary shit. Det er bare med at lave pladen og komme hjem. For satan, jeg bliver bange.
Så siger man jo om den svenske kaffe, at hemmeligheden ligger i vandet. Hvis man køber kaffe i Sverige og tager det med hjem til Danmark og blander det med dansk vand, så smager det af jern, smager skidt. Men herover med deres kalkholdige vand og kaffe, så går det op i en højere enhed. Og det er ikke den sidste kande, jeg laver. Det er helt sikkert. Jeg er blevet rigtig glad for svensk kaffe, det er jeg. Ja. Så passer det sig selv. Har du en personlig favorit? Som favorit? Ja, det er jo det er den, der hedder Lawrence of Arabia. Nå ja, også, den er også god. Den hedder nu Lawrence of Suburbia. Lawrence of Suburbia? Så er Lawrence of Suburbia, som er om, der handler om en lille mand, som tager til og fra arbejde til Suburbia. Hvor er på... Går det på E der? Nej, på efteromkvædet. Det der kommer til at stå med bare med sang og guitar, tror jeg. 4 gange, og så over i C-stykket. Ja, det tror jeg, sådan tror jeg det var. Kan du huske Og det tror jeg egentlig er godt. Det var hovedet i slutningen af andet omkvæd, som det var en hænger, og du fortsatte med Og guitar og vokal, og så laver vi... Er det redo? Jeg har lige et spørgsmål til tonemesteren. Den her har snedet sig ind. Ja, så lige snit ud. Bare spil A hele tiden i stedet for. Er ni redo? Ja, jeg ved ikke. Det der hul der. Hvad sagde du, Jasper? Jamen, jeg vil lige, fordi vi har lidt arrangements... jeg synes helt klart, at vi skal tage så langt et hul som muligt. Og så det der E, og så det D'et, og så over i C-stykket med det samme. Ikke? Og det er kortere og kortere. Efter andet omkvæd, så står H alene. Ja. Og så siger vi break. E-D, og så lige straight på blomsterengen. På fuld fart, ikke? Ja, godt. Så er vi klar. Ni redo att rocka? Ja! Okej, rolling. For min del kan jeg huske, at jeg fik så ondt i hovedet af at synge Helvedes Helvedes-sangene, så derfor så trak jeg i Sympati på, og også lidt i Soft Dogs-retningen. Jeg fik så ondt i hovedet af at synge alt det heavy rock. Det har at gøre med, altså, hvor man er henne sådan aggressivitetsmæssigt, hvad man har lyst til at fyre af. Og der vil jeg sige, at lige pludselig så var energien tilbage igen her med den her plade. Få fysikken tilbage i rocken. Det var en vigtig ting.
Så sidder man her oven på teknologien, bruger teknologien som skriveunderlag, ikke? Kan du bedst lide at forfatte tekster i hånden? Jeg synes, når der kommer op på sådan en skærm, så mister det noget. Det er tekster, som jeg har skrevet ned til, som Jesper kan synge. Så der har han lavet en rettelse. Det må være noget politisk eller sexistisk, han ikke kunne stå indenfor. Hvad for noget mad skal vi så have, når vi lige har spillet lidt? Vi kan på Bombay og have et ordentligt læs. Kunne man godt. Så det må være nu, man skulle gøre det. Man har tid til at smide. Det er dårlig luft, hvis assistenten er, så det ikke går ud over vores forhold til Henrik. At vi går småfiser. Okay. En, da. Assistenten i studiet, han sagde, at vi kunne gå ned på en rigtig øm indisk restaurant. Det skulle være rigtig god, så var den rigtig dårlig. Og så i dag, der spurgte vi igen en svensker om et godt sted at spise. Hvad har vi så nu? Nu kommer doppen. Kold bolle. För att jag tycker den har himla god känsla. Den holder. Så vi holder den. Ja. Jag tycker den var skön sväng. Det var helt bare lige derudad. Rystet ud af ærmet. Det vi skulle lave det sidste cover. Da. I like it. Kan make it very... Og så skulle man hente den lidt frem. Ja, man skal spille den i vers, så man får det der... Ja. Men det må gerne være sådan et J.J. Cale-hyggeligt. Det synes jeg godt nok også, det er. Og så får den engang Chris Isaac i omkvæden. Blue Hotel! Første februar. Næste session. Med Henrik Ilbert. Henrik Ilbert? Michael Ilbert? Michael Ilbert. Michael Ilbert. Jamen, jeg har hørt et band på demoplan, så har jeg hørt, hvor håbløst det var. Så har jeg hørt ham producere det. Og så havde han både fanget viben i det, men og også fået det til at gjort det forståeligt. Det var altså et rigtig godt stykke arbejde. Planen var ikke længere, end vi skulle bruge en uge med Henrik Lipp. Og vi var ganske godt tilfreds, men altså, man tror altid, det kan blive bedre i starten, når man laver noget, der er så godt, så man, hvor bliver det godt, når man laver det rigtigt. Er for kort. Den ryger ud af sin stemmeskrue. Nej, den vil ikke. Hvor er det irriterende, ikke? Så skal vi finde ud af, hvor stor den er jo. 46. Tennis, har du en streng? Hvad tykkelse? 48.
Dem har jeg 2 af. Tænk. Så er vi klar. Okay, tak for det, Dennis. Ja tak, du må hilse de andre. Altså jeg havde virkelig lagt op til guden om at lade det nu ske i september. Det sker også. The God who always says no. Så det er ikke amerikanernes skyld, vi starter den 29. Det er Hilberts Love Life. Det var amerikanernes skyld, at vi først skulle starte den 27. Ja. Så kommer pludselig i tanke om, at han har noget den 28. Ja, det er sådan noget producerpsykologi. Man skal bare tale grimt til bandet, fordi så... det er den eneste måde at få respekt og sådan nogen. Ind i buret med dem. Da vi indspillede det her år, så sagde Hilbert, det var slet ikke noget, det kunne spille. Så har vi arbejdet meget med det og prøvet at få det til at passe ind til resten af nummeret. Det er det sidste dag i morgen faktisk. Så man kan sige, at vi når nok ikke at blive helt færdige med den her session her. Hvor har jeg altså bare skulle snakke bullshit til min bankrådgiver her det sidste års tid. Hold da op. Vi kom med 13 helt perfekte hits i Polen og Østtyskland. Så vil du have, at vi skal sælge plader i Danmark og Sverige? Jeg er lige glad for det, I laver. Ja, Jeg har det journalist på sin egen måde. et rocknummer skal have en rock-solo. En af nogle fanfiol. Jeg havde så mødt Michael Ilgaard i København i Metal-studiet. Jeg synes, han havde nogle... Han er meget grundig mand, og D&D-fan, og ville bare rigtig gerne lave den bedste D&D-plade, der nogensinde var. Og vi skrev nogle flere numre og lavede flere demoer, men så gik vi i gang med at lave pladen rigtigt. Og det blev så rigtigt, at man ikke kunne høre musikken for bare ting, der var rigtige. Det er en dejlig komme i gang. Okay. Hvis det så ikke kan lade sig med noget som helst, hvad så? Så går vi i studiet i januar og bliver færdige, når vi bliver færdige. Ja. Så kan jeg godt fise af hele december. Ja. Godt. Kan I hygge jer? Så skal jeg lige have legnet nogle karate-timer og noget terapi op. Og jeg vil gerne arbejde. Det er bare fordi det ikke bliver til noget, at vi er frustreret. Fordi vi vælger de forkerte mennesker. Er der nogen, der synes, at vi alle 4 tager op til Göteborg mandag, tirsdag, onsdag og laver noget er sindssygt? Jeg finder aldrig en ideel løsning, men altså, hvis der er... Vi er nu kommet tilbage til de demoer, for det op fra det fedeste. Ja. Så går vi sgu bare hen til en helt simpel mand og laver pladen helt simpelt, så hurtigt som muligt. Det ville ikke være rart at kunne gøre det fra start til slut.
bum, færdig. Hurtigt ind og ud, tag et nummer ad gangen simpelthen. Ikke? Jeg er bare fuld af mavesyre, fordi vi har været igennem kræften med sidste års tid. Så må man lave en plan B, fordi ellers så kommer vi aldrig ud af vagten, og så... Der er ikke rigtig nogen iltbånd, vi er nødt til at gå i gang med. Og så må jeg prøve at ringe til Petri og Lip, og før man kan strikke den sammen. Man kan jo ikke bygge videre på nogle bånd, som er lavet med en anden mand. Vi er nødt til at starte på en frisk. Jeg ringer til Petri nu og spørger, om der er overhovedet noget, man kan gøre. Det er Lars. Hej så. Det går ikke så godt. Ikke godt. Lunde. Det er den 1. december 2004. Lige nu på vej fra Malmø til Göteborg. For et år siden var vi på vej fra Göteborg til Malmø. Nu vil vi fyre Michael Hilbert. Spiller sgu da ikke rap, for fanden. Rock and roll. Dramatic, yes, has a story. Jeg er bare glad for, at første gang kommer ind på fuld steamrolling. Det er rigtig godt, fordi så er det godt. Og så nedgangen der er helt i top. Er du virkelig? Ja, tak. Skal vi ikke bare lave Horizon på Fuglelis med? Hvis man lavede Horizon nu, så kunne man have Scare Yourself til i aften. Og så hvis det var, at man kun lige kom tæt på, så havde vi Scare Yourself lige first thing in the morning. Det kan også være, at Scare Yourself, den kræver så meget. Så den skal vi tage nu, så de andre, de spiller sig selv. Det er svært at sige. Den her troede vi jo absolut ikke ville holde problemer. Den har taget 2 dage. Jeg synes, det er helt fantastisk, hvis vi kunne lave Horizon nu, og så Scare Yourself bagefter. Jamen, vi er da godt på det. Hvis det der skal gøre, så har vi en good sense of achievement. I stedet for at stå med Scare Yourself igen kl. 2200 i aften. Og tiden flakser derudad. Store korridorvinger. Fuck! Der er allerede gået et år, hvis har lavet et break om i det her. Vilken version känner ni för? Første. Our first take. Yes. First takes. Yes, we love them. Borde alla vara första tagningar? Hela skivan? Ja. Så kan vi gøre den på en vecka. Så er den også klaret. Det var sgu da godt, skat. First take hele vejen, eller hvad? Nå, den der, ja, det var lige, kender du ikke den der med, at man kæmper hele aftenen, og så first thing in the morning, så sidder man. Det er godt. Det her, det er altså når vi spillede en for et år siden heroppe. Så bare havde været 11 måneder siden vi var, men det er præcis et år. Vi var jo i gang med Michael Hilbert, ikke? Ja. Den der produceren der. Ja. Han kunne ikke lide halvdelen af vores numre, og den halvdel, han godt kunne lide, kunne i virkeligheden ikke lide. Nå, okay. Altså, det er svært. Så var vi simpelthen lukket til. Vi er jo friske på hvad som helst. Vi er friske på at gå på fakirtæpper og alt det der. Bare hvis det er fedt, end vi endelig. Ja. Vi ventede jo helt vildt lang tid på at komme i gang med ham, fordi han skulle have mange ting, og så skulle vi lige skrive nogle flere numre, fordi han var ikke tilfreds med dem. Så vi spildte faktisk næsten et halvt år på at vente mere og mere på at komme i gang, ikke? Ja. Og så da vi kom i gang, så gik der 3 uger, så var det ikke rigtig noget alligevel. Hvad gør vi så nu? Spiller vi ind her. Spiller og synger, det er vi også godt lide. Produce by det. I'm ready. I'm ready.
Gider ikke mere pres, ikke mere krise, ikke mere psykolog. Prøv at tage med til det i øvrigt. Det er songwriting session. Så er der her håndskrevne strøtanker. Og så har skrevet 1 linje om dagen, ikke? Så burde jeg være 50 år gammel. Så her er for eksempel midt i alt, ikke? Så står der her Dirty Fairy Tale. Midt i det hele som en linje, ligesom. Og det er så gået hen og blevet et nummer. Det er meget sjovt. Dirty Fairy Tale handler lidt om, at det hele var jo som et eventyr. Og så viste det sig bare at være snavset. Det kan man godt sige er måske en rød tråd med hele det her. Det er det der med, at man bygger en facade op, og så rådner det inde bagved. Så er det tid til at prøve Scare Yourself af. Hvad så? Scare Yourself. Prøv at få den op at stå. Yeah. Scare yourself, it's a good one. Yeah, it's very scary. Recepten er, at vi ikke rigtig har fundet en metode at gøre det på nu. Så vi prøver noget nyt med en anden lyd på trommerne og en samme lyd på guitar, en ny lyd på trommerne. Det låter riktigt bra. Fedt, hva'? Let's go for that, man. Det er nogle meget hyggelige trommer til Scare Yourself. Det er dejligt. Det var vi savnet længe. Man tager en kæmpe stor tromme, putter ny skin på, og så hiver man alt ud derinde i. Ingen putter, ikke noget som helst. Så står det bare. Og så runger den. Lille trommen står rigtig højt op, så får den der ding, metalliske lyd. Bing. Og tammerne, de får bare lov til at ringe, alt hvad det løste. Men lyden er jo sidst, og ikke mindst i fingrene. Så det er godt nok. Rigtig dejlig sound. Ja, fantastisk lyd. Hvad er det, vi skal gøre det? Bare lave fisen lige meget. Nå, det er soloen, den slutter på fis. Lang tone. Og så hvor kommer bum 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 fra side? Hvorfor spiller vi? Det kommer fra mig lavst. Vi laver bare en lang tone. Vi laver mig lavst, bum bum bum. Og så lille bro. Du mener, det var jeg faldet ud, hva'? Det var jeg fortsætter, vil jeg heller kalde det sted. Jeg har lige optaget mig selv. Jamen det er da godt, men bare sådan, det var markant, der manglede noget. Ja, så bare det er også langt jeg fint. Så ved du, hvad vi snakker om. Ja, okay. På fisen. Godt. Laust, lavede du ikke en gulvtom lille tromme før sidste omkvæd? Nogle gange? Vi mangler en eller anden lige der. Boom! På det sidste. Jo, der er bare lavet, som trick har jeg bare lavet 4 helt tørt til store trommeslag. Okay. Men Samler lidt den der. det er bare på lidt. Kan den ikke falde en lille smule mere fra hinanden i den stille bro? Jo, det kan jeg sikkert godt. Jeg var slet ikke optaget af, hvilket plade. Jeg var bare i gang med at spille. Stille bro der. Det blev lidt charge lige der, så gik den for hurtigt. Vi skal ind og lave den igen. Ja, der til sidst. Men den er lækker. Det er fandme dejligt sammen. Lad os begynde at lave et par stykker. Du skal i hvert fald gemme det her take her, fordi det kunne jeg godt kalde på en master. Det var mig. Hvad take er det? Det var take it. Take it. Det er første.
skinlyd. Det er fantastisk. Og det er bedre end de 2 andre. Det synes jeg. Jeg lovede bare, at jeg kørte det hele igennem. Det er bare sådan, at også lyden er ligesom bedre. Trommerne der, synes jeg, har ligesom virkelig god lyd. Det svinger virkelig dejligt første vers og første omkvæd af det der, ikke? Så er der andet vers, andet bro og andet omkvæd. Ikke helt deroppe, men ikke noget, man lægger mærke til. Jeg har ikke lagt mærke til det. Det var rigtig dejligt. Og filten ligger rigtig godt ned, og den rammer virkelig den nye riff der. Det rammer bare virkelig begge gange. Rigtig tungt. Smæk nogle vokaler på den, og så kan den være på gaden mandag. Lige over den fissen. Altså, den der fis, det har jo ikke noget, det betyder jo ikke noget. Jeg vil næsten hellere sige kopper. Ja. Det kan jo bare lade være, og så skrue ned for den. Altså, det gør ikke noget. Det bliver så tilbagelænet, når der sker et eller andet. Hvis sagtens lægge en ny guitar på, men det kunne man lade være. Uden noget... Bassen forsvinder, og du spiller ikke rigtig noget tilfældigt eller sådan noget. Det lyder ikke godt. Og de der stabs der, det skal ikke være. Men det er også det eneste, vi kan gøre. Jeg ved ikke, om de rammer den der format. Jeg har altid set, altså når Gud han laver en fejl, så er det ikke mig. Så er det Gud, der laver fejlen. Men det går kopper aldrig med på. Ja, man bør aldrig lade sig føre af skæbnen, og så se, hvad man ender i. Så skal vi prøve at invitere Gud ind igen. Nej, for helvede. Skal vi prøve at få den til at feede? Fedt. Uncontrollable stuff. Yes, we've been waiting for that. No control. Fuck Pro Tools. Yes, fuck Pro Tools and lose control. Can you move the mic really close to your mouth? If you want to talk to me. Det er one-way communication, my friend. Alright, I understand feedback. Yes, you just press record. Tell me when to Press go rec. and press record. Check the cue. Yeah. Yeah. Okay, Yeah. here we go. Warm up the mic. Der var Alright. Little Happy. Her. Sing Your Mind. Scare Yourself her også en anden inkarnation. Walkliner. Den er gammel. Den gammel. It's old shit. King of the Throat. Dagens linje. Så kan man få sin kaffe måske. Er det tynd? Chip up against the wall. Fizz is where come. Nej. Inget tålamod. Nej. Bara stryk. Stryk, stress och panik. Stryk, stress och panik. Borde säga det till min fru. Stryk, stress och panik. Start the chorus one. Go. I want to try and get the best stuff we can here. Just start out strong, fresh face. And then go even stronger. That's a big And then, breath. yes, exactly. Okay, one more time. All right, good. Okay, let's see what we're getting here. And 1, 2, 3. This is the most important part of the whole thing.
you're standing, because I'm happy with the lighting, I'm really happy with the location. Yeah. How you come across now is so everything. It's I will everything. change into some less gamasha kind of trousers and then I'm ready. German sausage legs, Legs. okay. It's better with your legs apart, like a V, yeah. There we go. Okay. Fuck you, Stains. Yeah. Fuck society. Okay, beautiful. Yes. It's good. It's just darker a little bit. And I like not this. so, I like this. Au natural. Bingo. Yeah, bingo. Scare yourself! Scare yourself! Scare yourself! Scare! Det er unfair, det der. Ja, det var unfair. Couldn't you growl it a little more? Scare yourself. Yeah. Sounds good. So. Scare yourself! Scare yourself! Scare yourself! Scare yourself! Scare yourself! Scare yourself! Drengerøv. Hvor gamle er I egentlig? Kom, det var de sagde, hva'? Kom. Så klapper jeg det. Så, om du kan. Da vi gik og tænkte på, hvad vi skulle og hvad I skulle, og sådan noget, vi drømte jo om en helt bestemt plade, vi gerne ville have. Det er jo den plade, vi har fået nu, synes vi alle sammen. Og jeg ved, I har arbejdet stenhårdt for det. Jeg ved, hvad det er for en commitment, den har jeg set i så mange år, og det lykkes endnu en gang. Det er helt fantastisk, så det skal I virkelig være stolte af. Så jeg vil bare sige skål, tillykke. Tak. Tak for det hårde arbejde. Tak for de gode ord. Vi gør, hvad vi kan. Flot. Skål. Tak. Skål. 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 Og hurra. Hurra. Det betyder kaffe. Jeg får lyst til at kaste med brød. Så skal vi gøre det. Every break. Pladen er færdig. Videoen er færdig. The making of er næsten færdig. Jeg er færdig, og vi er færdige. Og det er blevet pisse godt. Det har det hele i sig. Blod, sidder og tårer, mine damer og herrer. Værsgo!